Jeg hedder Rose og er korleder for ungdomskoret her i Tårnby Kirke. Vi er primært et rytmisk kor. Lige nu der synger vi Stitches af Shawn Mendes, og vi synger Lyse nætter af Alberte. Og så synger vi en Panama-sang, der hedder Små stød. Koret er for alle unge, fra konfirmationsalderen og op til de 30 år. Og der er ikke nogen krav til, at man skal have sunget x antal år før, eller vide, at man har en helt fantastisk stemme. Vi arbejder i koret med at udvikle stemmen lige så stille. Og så er det vigtigst egentlig, at man synes, det er sjovt at synge, sådan, så man nyder det og er her for sangbladen sammen med os andre. Og hvis du har lyst til at synge med eller komme og se, hvad det er, så skal du være meget velkommen, og jeg håber, vi ses. 2, 3, 4. Nu kommer lydene.